Henrik, vi vinder 2-0 over tophold Vendsyssel i dag. Hvad siger du til den præstation? Jeg er glad. Jeg er stolt. Vendsyssel er utrolig afklaret i deres måde at spille på. Og jeg synes, vi er utrolig afklaret i at løse den måde, de spiller på. Og specielt første halvleg synes jeg, vi var rigtig stærke og kommer også fortjent foran 1-0. Anden halvleg kommer lidt ned i tempo, men for anden gang i træk kører vi videre på en 1-0-føring og vinder 2-0. Og det er jeg selvfølgelig stolt af, og der kan jeg jo mærke på spillerne, at vi ikke længere kun forsvarer en 1-0-føring, men vi angriber faktisk også for at vinde 2-0 i stedet for bare at vinde 1-0 og måske få det sidste mål imod. Så stor mental styrke for drengene og stor klarhed, og det er jeg glad for. Jamen, det var en rigtig god følelse, da jeg scorede. Det var en lettelse, efter at jeg var lidt presset i kampen. Så igen synes jeg, en god arbejdsindsats, og det udmyndede sig i 3 point. Nu møder vi Silkeborg på onsdag. Hvordan ser du frem til den kamp? Det bliver en svær kamp, helt sikkert. Det er et hold, som man rykker ned fra Superligaen, så vi skal være klar, ligesom vi var her. Så tror jeg også, vi får point med derfra.